at få slået fast, hvad man egentlig med sikkerhed kan sige om kønsforskel i hjernen hos drenge og piger. Det er også et spørgsmål, som er gået igen i debatten i bidragssporene i serien her. Der er mange myter om køn og hjerner derude, og en del medlemmer vil simpelthen bare gerne vide, hvad der er fakta. Så lad os få dem på bordet. Der har været sådan en livlig debat i bidragssporet under artiklerne fra vores medlemmer. Og noget af det, som der bliver diskuteret frem og tilbage, det er meget det her med, altså om der er forskelle altså i hjernen, kønsforskelle i hjernen, altså på drenge og piger. Hvad ved man egentlig om det? Altså, der er en stor forskel, som alle er sådan, enige om, og det er størrelsen på hjernen. At hjernen er større hos mænd end hos kvinder, og er større hos drenge end hos piger. Men at det simpelthen afspejler forskel i kropsvolumen. Så det er ikke blevet knyttet til nogen forskel i, hvordan de to køn tænker, eller husker, eller et eller andet. Så det med, at mænds hjerner er større, det betyder ikke at de for eksempel er klogere, eller? Nej, det afspejler sandsynligvis forskellen i størrelsen på kroppen. Mm. Man kan tænke på det, som hvis man tænker på en elefant, foreslår professoren. Jeg kunne forestille mig, at hvis man tager en elefant, så har den en hjerne, der er større end et menneskehjerne, men det betyder ikke nødvendigvis, at den er klogere. Nej. Og så er der det med hjernens modning. Flere drenge end piger bliver skoleudsat i et år med begrundelse om, at de ikke er helt parate til at lære endnu. Men har det så noget med hjernen at gøre? Det har i hvert fald tidligere været et synspunkt, som har haft stor gennemslagskraft i debatten om biologi og køn. Men det passer faktisk ikke, siger Christian Gerlach. Nogle af de første undersøgelser af hjernens modning pegede ganske rigtigt på, at drenge gennemsnitligt var 1 til 1,5 år bagefter piger med samme kronologiske alder. Men de forskelle kan ikke genfindes i nyere undersøgelser, forklarer han. Og heller ikke i de gamle, hvis de her nye analyseteknikker bliver anvendt. Så som han siger, svaret er nej. Og det er jo interessant, for betyder det så, at flere drenge end piger venter med at komme i skole, fordi vi forventer, at de ikke er parate, og dermed selv bliver socialiseret til at tro, at de ikke er klar til at lære, fordi de er nogle krudtugler. Hvis vi kigger på forskel i mænd og kvinders valg af uddannelse, for eksempel, så tror jeg ikke, man skal finde forklaringen i deres hjerner eller i deres kognitive evner. Jeg tror mere, det handler om den socialisering, man er udsat for. Du skal lige møde Sara Schmidt. Hun er et af de Zetland-medlemmer, der har foreslået mig at kigge nærmere på kønsforskel i hjernen på mænd og kvinder. Selv har hun 3 gange været til foredrag med Anne E. Knudsen, der har skrevet en række bøger om forskellen på mænd og kvinders hjerner. Sara Schmidt er mor til en lille datter på 1 år, og hun tænker meget over, at piger og drenge, selvom de har det samme potentiale, nemt kan blive socialiseret i en meget kønnet retning. Og det blev hun opmærksom på ved et af de her foredrag. Hej, det er Sara. Hej Sara, det er Nana fra Zetland. Hej Nana. Hej. Så lykkes det. Til et af foredragene var der et eksempel fra en børnehave. Pædagogerne havde filmet dagens frokost, fordi de syntes, børnene var så dygtige til at gennemføre måltidet på en god måde. Og nu vil pædagogerne kigge nærmere på, hvad det egentlig var, der skete der i spisesituationen. For det synes pædagogerne gik skide godt. Ja. Og så tænkte jeg, nu kigger vi lige på det med nogle faglige øjne, for at finde ud af, hvordan det her fungerer så godt. Og der fik de sig frit fra Sara Schmidts hukommelse en overraskelse. Det viste sig nemlig, at det var de små piger, der servicerede de små drenge. Pigerne sørgede for, at alt fungerede godt. Okay. De sørgede for, at der blev fordelt. Skal du have noget at drikke, og vil du have det her at spise, og var du lidt ked af det? Tror du, nu finder vi lige ud af det sammen. Og drengene sad meget passivt, og altså nogle gange, de pegede bare på noget, og så var der en pige, der sørgede for, at de fik det. Okay. Og det kom bag på pædagogerne, der efterfølgende besluttede sig for at dele måltidet op i køn. De her drenge, de havde lidt svært med den der spisesituation, for de tænkte bare ikke, som de plejede. Hvordan var det egentlig, man gjorde? Ja. Jeg ville gerne have noget vand, men de spurgte ikke om vandet. De sad nærmest bare sådan lidt der grøntede. Så lærte de jo ligesom, at der er nok en, der må tage teten, og så begyndte de jo at hjælpe hinanden, og de blev lige så gode til det som pigerne, fordi de fik muligheden for det. Ja. Det interessante var jo, hvordan den her dynamik mellem børnene var opstået.
Kom den fra noget inde i børnene, eller handlede det om, at pædagogerne forventede, at drengene ikke kunne selv, eller måske om, at pigerne allerede var vant til at blive anerkendt for at være dygtige? Eksemplet fra børnehaven her viser, hvor svært det er at skelne mellem de faktorer, der påvirker børns udvikling. Og måske kan man netop komme til at tillægge biologien, det medfødte, en større betydning, end den faktisk har, fordi man virkelig tidligt og ofte ubevidst socialiserer selv babyer i en kønnet retning. Christian Gerlach fortæller om et ret slående forskningsforsøg med 2 babyer. Jeg kalder det her for Bente og Bent-eksperimentet, og jeg skal nok lige forklare det. Altså, som et eksperiment, så sætter man en baby på gulvet, der enten bliver kaldt Bente eller Bent. Pointen er, at babyer uanset køn ligner hinanden så meget, at man ikke fysisk kan regne deres køn ud, så længe de har tøj på, og at det her tøj i øvrigt er neutralt. Godt. På gulvet bliver der placeret noget legetøj. Både noget typisk drengelegetøj som biler og våben, og typisk pigelegetøj som dukker. Legetøjet det er også i forskellige farver. Og lederen af forsøget her har en eksperimentator med inden, altså en voksen, der kan assistere, men som i virkeligheden og uden at vide det er forsøgspersonen. På et tidspunkt så siger lederen, at hun lige må gå et øjeblik, men at eksperimentatoren gerne lige må lege lidt med babyen, altså Bent eller Bente. Eksperimentator sætter sig ned og begynder at finde noget legetøj. Og der kan man se, at der er jo systematiske forskelle i hvert fald noget legetøj, som de her voksne vælger afhængig af, om babyen bliver kaldt for Bent eller Bente. Det interessante er, at de voksne ikke er klar over, at det er det, de gør. Efterfølgende hævder de, at de som bare tog det legetøj, der var tættest på. Det er bare ikke rigtigt. Det gjorde folk ikke, fordi at man har sådan lagt det sådan, at gennemsnitligt set, så ligger drenge og pigelegetøjet lige tæt på. Ja. Så det er nogle andre ting, der driver det her, ikke? Og hvis det starter så tidligt, jamen, så er det måske ikke så overraskende, at man ret hurtigt lærer, hvad bliver jeg belønnet for, hvad er det, jeg skal? Hvis jeg er en pige, og hvad skal jeg så, hvis jeg er en dreng? Og den prægning og de forventninger er måske mere markante, end man lige skulle tro. I hvert fald så viser et opsigtsvækkende fund, at frit valg ikke nødvendigvis medfører anderledes valg, når det kommer til uddannelse for eksempel. Der er jo for eksempel det her paradoks, man snakker om. Altså jo mere ligestillet nogle lande er, desto større forskel kan der faktisk komme mellem kønnene. Hvordan det? Ja, forstået på den måde, at hvis du har mere og større frit valg, for eksempel som kvinde, så vælger du måske de ting, der er de ting, som dine omgivelser belønner dig for. Ja, okay. Altså derfor, du føler, at du passer ind. Og nogen mener, at det er simpelthen det, der gør, at vi får sådan nogle ret stereotype uddannelsesvalg, på trods af, at man faktisk har mulighed for at tage uddannelse inden for hele paletten. Når der er frit valg, så får de referencer, vi socialiserer folk til, frit spil. Vi tror, vi styrer det selv, men det er i høj grad referencerne, som vi er påvirket af lige fra fødslen, der også påvirker vores valg, understreger Gerlach. Og i de asiatiske lande er der for eksempel betydeligt flere kvinder inden for det, man kalder STEM-fagene, som er Science, Technology, Engineering and Mathematics, fortæller han. Fordi det er ligesom deres måde at bryde ud af den sociale arv på. Ja. Det er at komme over der, hvor jobsene er bedre lønnet og sådan noget, ikke? Her er en anden ting, som videnskaben ved om børn og køn. Nemlig at drenge og piger frem til puberteten har præcis lige meget testosteron og østrogen. Det ændrer sig så altså, når puberteten indtræder. Og her virker det oplagt at bruge den her observation, som et medlem havde gjort om den her kønseksplosion i 7. klasse. Selvom eleverne tidligere har været en forholdsvis kønshomogen gruppe, og mange af dem har forældre, der er bevidste om, hvordan de præger dem, så sker den her tydelige positionering alligevel. Så kunne det måske være, at kønshormonerne styrer mere, end vi går og tror. Jeg præsenterer den her teori for professor Christian Gerlach. Jeg har hørt fra en lærer, der skriver, at han oplever, at der i 6. klasse nærmest sker en kønseksplosion, hvor de flyver ud til deres positioner. Drengene bliver macho, og pigerne bliver dullet. Ja. Har det noget med hjernen at gøre?
de første mange år i livet, så har mænd og kvinder de samme, eller drenge og piger de samme mængder af mandlige og kvindelige kønshormon. Ja. Det begynder først at divergere, når vi starter på pubertet, hvor der kommer forskel, som så kommer til at forblive resten af livet, ikke? Men, tilføjer Gerlach, det er svært for alvor at undersøge, hvordan hormoner rent faktisk påvirker vores kognition. Det gør hormoner sandsynligvis. Det ved man blandt andet fra kvinders overgangsalder, som er mere grundigt undersøgt. Men det er svært at undersøge hos mennesker, fordi det er svært at måle mængden af hormoner, altså særligt i hjernen. Faktum er i hvert fald, at hormonerne buller løs hos drenge og piger i puberteten. Men betyder det så, at det nu er biologien, der styrer enerådigt? Det har det jo nok på den måde, at der begynder hormonerne jo at divergere igen hormonniveauet, ikke? Men der ligger jo nok lige så meget i en forventning om, altså hvordan skal jeg være som mænd? Christian Gerlach foreslår, at vi laver et tankeeksperiment. Hvis vi havde en kultur, hvor det, der definerede mænd, var, at de var meget optaget af sociale relationer, og kvinder var nogen, der var meget optaget af matematik og systemer. Så vil jeg da forestille mig, at de fleste, hvis de så er drenge, så begynder de at orientere sig mod den forventning, der ligger om, at nu skal de dyrke sociale relationer. Så det er det, der driver det måske mere end bare hormonerne i sig selv. For en teenager er noget af det mest afgørende, måske faktisk følelsen af, at man passer ind i sin kønskasse. Og måske er det derfor, at nogle forældre, lærere og pædagoger kan opleve, hvordan eleverne i 7. klasse nærmest bliver parodier på deres eget køn. Men ifølge Gerlach kan det lige så vel være de sociale forventninger som biologien, der driver det. Og hvorvidt man tillægger biologien eller kulturen den største forklaringskraft, er for nuværende i høj grad stadig et ideologisk spørgsmål. Forskning i kønsforskelle i hjernen har et grundlæggende problem. Det er svært at etablere kausalitet, altså om det er biologien eller kulturen, der er skyld i de adfærdsforskelle, vi kan se. Et godt eksempel er ham her, Google-ingeniøren James Damore, der satte kønsdebatten i brand i 2017, da han ville tale om biologisk betingede præferencer. Christian Gerlach har undersøgt Damores argumentation, og sagen sætter professorens pointe om manglende kausalitet på spidsen. For på den ene side, så har softwareingeniøren jo en pointe, siger han. Nej, jeg tænker på, at han havde jo ret for så vidt, som at hvis man kigger på undersøgelser, så er det rigtigt nok, at kvinderne faktisk foretrækker nogle af de fag, der ikke associeres, for eksempel med programmering. Og at de mere interesserer sig for sociale relationer. Altså det har han jo fuldstændig ret i. Der, hvor logikken den halter, det er, at bare fordi man kan se en kønsforskel, betyder ikke, at den er biologisk betinget. Nej. Det kan lige så godt være samfundsmæssigt betinget. Og den her såkaldte kønskløft, som Damore adresserede, den ses både i erhverv og uddannelse. Hvad angår uddannelse, er kvinder ved at være i overtal på længerevarende uddannelser både i udlandet og herhjemme. Alligevel så er de underrepræsenteret i de her førnævnte STEM-fag, hvor de kun udgør cirka en tredjedel. Nej, altså kvinder bliver ikke programmører, fordi fra natursættet, så er det ikke det, de ønsker, eller det er ikke det, de er egnet til. Og det jeg mener, det er det, der er en fejlslutning. Ja. Det kan man ikke. Med andre ord, ja, der er en forskel. Det er evident. Men det er ikke muligt at sige, at forklaringen er enten den ene eller den anden. Det er her, Christian Gerlach mener, at vi skal finde årsagen til, at debatten bliver så betændt. Når kløften i samtalen kan forblive åben, så er det netop fordi, det er vanskeligt. Det er jo helt oplagt, at mænd og kvinder er biologisk forskellige. Det behøver vi ikke slås om, vel, siger Christian Gerlach. Det er bare sådan, at hvis man kigger på de fleste data i sin helhed, så er de kognitive kønsforskelle meget, meget små. Og når der er plads til flere fortolkningsmuligheder, er man også mere tilbøjelig til at lede efter de synspunkter, der passer til ens egen opfattelse, mener han. Hvis man har en særlig ideologisk synspunkt, så er man nok tilbøjelig til at lede efter den type evidens eller bevis, der passer til ens opfattelse. Sådan er vi alle sammen skruet sammen. Men, tilføjer Christian Gerlach, ingen regel uden undtagelse. Metastudier peger samstemmende på, at mænd generelt klarer sig bedre end kvinder i opgaver, der kræver rummelig opfattelse. Det kan for eksempel handle om, at de er lidt bedre til at finde vej og kigge på kort. Men selv i sådan nogle opgaver kan køn
dog i bedste fald kun forklare op mod 14% af den variation, man ser i præstationsforskellene. De resterende 86% handler altså ikke om, hvilket køn man er. Det var afsnit 4 i min serie